Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som handler om ADHD, autisme eller noget, der ligner. Det er lang tid siden, jeg har lavet en video sidst, men nu havde jeg lige en feriedag og tænkte, at det skulle fejres. Det, jeg vil snakke om, det er det at være teenager. Nej, det at være forældre til en teenager måske mere. Og selvfølgelig en teenager, som har ADHD eller autisme. Jeg har min tredje søn, som er teenager nu. Og igennem de sidste mange år har jeg haft rigtig mange teenager i mit hus, både med og uden diagnoser. Og jeg vil sige, at der er teenager uden diagnoser, som har det rigtig hårdt, og der er teenager med diagnoser, som har det rigtig hårdt. Eller der er forældre til begge parter, som har det rigtig hårdt. For det kan være en svær tid at være teenager. Jeg har prøvet at kigge lidt på, nu jeg har min sidste søn, som skal være teenager, så jeg prøver at tænke på, hvad kan jeg lære af de andre, hvad kan jeg lære af andre, som kan ruste ham lidt bedre til resten af hans liv. Og jeg fandt ud af, at der var to ting, som jeg ønskede at styrke. Og den ene, det var evnen til at administrere tid. At planlægge sin tid, at sørge for, at man holder sine aftaler til tiden. Og jeg granskede min hjerne for, hvordan kunne jeg gøre det. Jeg har prøvet med trusler, jeg har prøvet med piktogrammer, jeg har prøvet med lidt af hvert. Jeg tænkte, hvordan kan det her blive en del af den unges liv? Hvordan kan jeg gøre det, så det ikke er noget, jeg hele tiden siger, husk nu klokken. Og det første, jeg gjorde, det var at give slip. Selvfølgelig efter aftale. Men efter aftale både med sønnen og med lærerne, at fra nu af styrer han selv sine tider om morgenen. Og så må der løbes efter bussen, eller man må komme i skole uden madkasse, eller man må komme for sent. Og selv ringe til sin lærer og sige, at jeg nåede ikke bussen, fordi jeg ikke klarede at stå op. Og jeg vil næsten sige, at det er lige så sindssygt hårdt som mor, som jeg tror, det er for en teenager. Fordi nu har jeg i så mange år siddet der og sagt, nu skal du stoppe, nu skal du huske tiden. Her er din madkasse, her er din drikkedunk, pak nu tasken. Og nu har jeg givet op, eller det har jeg ikke givet op, nu har jeg givet slip. Og så sidder jeg og bider tænderne hårdt sammen, mens jeg ser, hvordan tiden går. Og jeg må jo erkende, at det bliver nået langt de fleste dage, det hele. Ikke lige på det tidspunkt, jeg havde synes. Mere sådan 20 sekunder efter sidste øjeblik. Men det bliver jo nået. Og jeg tror, der er meget læring i det. Både for en mor, som skal lære at give slip, og for en teenager, som skal lære at tage fat. En anden ting, vi har gjort, det har været, at der er jo nogle huslige pligter, og det har været sådan, at der har været nogle forældre, som har siddet og sagt, nu skal du gøre, og husk nu, at det er din tur til, at eller der har siddet nogle piktogrammer eller noget andet. Men igen, nu vil jeg jo gerne, at de der voksne giver slip, og de der unge tager fat. Så vi har lavet en crazy belønningsordning med, at hvis man har klaret nogle givende job inden et bestemt tidspunkt, altså helt selv, har taget initiativet og klaret sit job inden et bestemt tidspunkt, så er der løn. Og det er en ret god løn. Og det er en tier for at gå en tur med hundene, som bare ligger rundt om blokken eller et eller andet. Og kommer man et sekund for sent, så gør man det gratis. Og uden at mukke. Og lige sådan, når der skal for eksempel tømmes opvaskemaskinen, der vil vi, den anden ting, jeg nemlig rigtig gerne vil styrke, det var det der med at tage et selvstændigt initiativ. Ikke bare vente til der kommer en og siger, at det er det her, du skal, og du skal gøre det nu, og du har 10 minutter, eller jeg bliver sur, eller hvad man nu kunne finde på. Og sige, så vi vil gerne styrke det selvstændige initiativ. Og det har vi gjort på den måde, at hvis man impulsivt kommer og tømmer maskinen, f.eks. opvaskemaskinen, hvis man gør det helt impulsivt, uden at få besked på det, bare fordi man gør det, så får man en 10. Men skal man bede sig om det, så får man ingenting. Og så kan vi jo hjælpes ad, eller afhængig af, hvad man lige har gang i. Men jeg vil faktisk sige, at det har rykket nogle ting. Det er ikke miraklernes tid, er ikke sådan lige rundt om hjørnet. Men det har løftet os ud af en kontrolafhængighedsting, hvor at mor og far kontrollerer, og et ung menneske føler sig måske lidt forfulgt eller lidt jaget. Og det har styrket det her, at vi kunne, at vi kan se det der impulsive pludselig begynder at blomstre. Pludselig er maskinen tømt, når du kommer hjem, eller der er støvsuget, eller der er noget andet, fordi
at vi har fået fokus på, hvor glad man faktisk bliver, når nogen tager det der selvstændige initiativ. Den sidste lille ting, jeg lige vil kaste ud, jeg har nævnt den før, men jeg altid gerne lige nævne den igen, det er det der med ikke at skælde ud. Så er der ikke ryddet op i køkkenet efter teenageren. Så lad være med at skælde ud. Lad være med at rydde op for teenageren. Bare bær alle tingene ind på skrivebordet på teenagerens værelse. Eller ind i sengen. Ikke fordi du skælder ud, men fordi han eller hun tydeligvis jo ikke var færdig. Og så har du virkelig forstået, at den her teenager havde brug for at gøre det færdigt. Om end det bliver ind i sengen. Det er ikke altid populært, men du har ikke skældt ud. Og det bliver husket på en helt anden måde til næste gang, der skal ryddes op.